Altså, Anna, var den træls at ride på? Nej. Nå. Du kan prøve at lave nogle skænkevininger, Emilie. Det er meget, meget nemt at flytte på benene, sådan til siderne. Jeg vil så sige, at hun kan godt reagere. Hvis man giver hende en ordentlig slask i røven for at få bagparten med, så kan hun hoppe op med numsen, men hun bukker ikke. Altså, den tager ikke hovedet ned mellem benene. Men altså, det er jo så også noget, vi lærer til undervisning, at de skal have en reaktion derfra.